Hej, mit navn er Andreas, og jeg stiller op for Grøn AU til de kommende universitetsvalg. Og det gør jeg, fordi jeg rigtig gerne vil sidde på en af de to studenterpladser inde i Aarhus Universitets bestyrelse. Her på Aarhus Universitet, der har vi et enormt papirforbrug. Vi bruger papir til bøger, papir til kompendier, papir til print og kopi, papir til administration og papir til et hav af andre ting. Jeg står her med min samlede universitetslitteratur fra de sidste 4,5 år, og jeg har endda fået at vide, at det er lidt. Men det fylder, det er tungt, og det er dyrt. Så hvad nu, hvis alt det her ikke var papir, men i stedet for lå på en tabletcomputer, som for eksempel en iPad eller en Kindle, som er specifikt udviklet til, at man kan læse på dem i lang tid. Det vil ikke alene være med til at begrænse en dyb miljøskadelig papirindustri, men også betyde markant billigere pensum til de studerende ved Aarhus Universitet. Jeg vil som bestyrelsesmedlem arbejde for, at alt pensum skal tilbydes digitalt, sådan at man har valgt mellem, om man vil anskaffe sig en konventionel bog eller en e-bog. Så husk, en stemme på mig er en stemme for et bæredygtigt universitet, og ikke andet. Grøn AU står uden for alle valg og listeforbund, sådan at en stemme på Grøn AU kun er en stemme på Grøn AU. Så husk at stemme mellem den 29. november til 2. december. Det er de 3 dage, du har til at bestemme, hvorfor et universitet du vil have. Tak for din tid. Thank you.